Goddag alle sammen. I dag har min storebror med. Det er hans YouTube-kanal, jeg har fået. Faktisk har du kun lånt den, så nu synes jeg, at vi skal lave en ny en til dig kun. Nå, men i dag, der synes jeg, at min storebror skal vælge, hvad vi skal lave. Ja, vi kunne starte med at lave en quiz om klogskab. Først vil jeg spørge dig, hvad er 2 gange 2? 2 gange 2. Det er 4. Det er korrekt. Hvad er et primtal? Er 5 et primtal? 5-1. Godt. Et primtal. Et tal, der kun går op i sig selv, og tallet 1. Nej, vi kan også starte med at sige, hvad er hovedstaden i Danmark? Vi kan prøve at teste det. København. Hvor er H.C. Andersen fra? Odense. Stilet. Og så skal vi lige se en lille håndtryk, der er blevet meget moderne. Her er de vestlige kanter. Og Stille mig. The one sleep. hvad så er det seneste nye? Du skal gå Lucia. Hvad nummer i køen er du så til det? Jeg er nummer... Det ved jeg faktisk ikke. Men du er ikke foran. Nej. Og jeg er heller ikke bagved. Og jeg er heller ikke i midten. Så du er en af de gode pladser. Så jeg er på en måde foran. Nå. Og jeg går også ved siden af Barney. Og Barney, han går Barney? sådan her. Barney, han går sådan nogle store skridt. Kan jeg filme det? Okay. Ja. Prøv at filme det længere ned. Der. Nej, sådan her. Der. Barney, han går her. Og det bliver umuligt at følge med. Og jeg går sådan her. Har I alle kjoler på? Har du Estrinius i hånden? Vis det med Estrinius i dag. Nej. Så Så i dag der er æresgæsten, er det fordi jeg klæder mig sådan her, eller er det fordi hvorfor? Det er sådan min kanal, vi bruger til at promovere den her YouTube-channel. jeg må lige en trøje. Jeg må prøve den. Det må du da gerne. Okay, så kan du lige snakke, imens du skal. Så kommer jeg ind. Så kan du lige snakke. Ja. Så den her lille pige, der hedder Mathilde her, hun laver en YouTube-kanal. Og vi håber alle lige vil tage godt, hvor det både hen. Hvis I ved det, så må I lige lægge en kommentar og sige, så er det gået, eller hvad sker der? Fedt nok. Så det vil sige, at under andre omstændigheder, stilen er lagt. Stilen er lagt. Hvad betyder det? Du sender ikke det der på... Jo. Ej, det gør du ikke. Det kan jeg ikke til. Jo, vi gør. Hvor siger du så? Jo, vi gør. Det gør du ikke. Jo. Det kan du. Det gør det. Her. Don't want. Hvad er det? Dears. Vi sender det på YouTube. Jeg har været god hele året. Du ligner min læge.